Kære kulturminister, ambassadører, your excellencies, mine damer og herrer, kære alle. Det er både en ære og et privilegium som direktør på Dansk Jødisk Museum at få lov til på vegne af Københavns Kommune at byde velkommen til den internationale Holocaust Mindedag, der markeres hvert år den 27. januar i en række lande verden over. I Danmark har den fået navnet Auschwitz-dag, hvor vi i dag mindes ofrene for Holocaust og andre folkedrab. Og ikke mindst en særlig velkomst til Miriam Gelfer Jørgensen, Miriam Kapelle, Ole Philipson og Samuel Rachlin, der vil dele deres historier og vidnesbyrd med os i dag. Tak for det. Det er utrolig glædeligt, at vi nu igen kan afholde Auschwitz-dag fysisk efter i 2 år at have måttet markere denne centrale og vigtige mindedag online som følge af covid-19. For at nå ud til endnu flere, så har vi valgt at holde fast i at livestreame arrangementet, ligesom det vil være tilgængeligt efterfølgende via vores hjemmeside, så også velkommen til alle jer bag skærmene, både i dag og efterfølgende. Auschwitz-dag er ikke mindre aktuel i morgen. Rundt omkring i verden har tiltag og arrangementer i forbindelse med denne dag været under pres og i fare for ikke at blive genoptaget. Så med den fyldte sal i dag, så sender vi også et klart budskab om, at vi husker og fortsat vil gøre alt, hvad vi kan, for at det aldrig skal gentage sig. Her i 2023 har vi særligt fokus på at markere hændelserne omkring aktionen mod de danske jøder i oktober 1943. Natten mellem den 1. og 2. oktober 1943 indledtes aktionen mod de danske jøder af den tyske besættelsesmagt i Danmark under 2. verdenskrig. I august samme år var samarbejdspolitikken brudt sammen, som ellers havde forhindret, at de danske jøder blev deporteret til de nazistiske udryddelseslejre, hvor mere end 6 millioner jøder blev myrdet under holocaust. I Danmark lykkedes det langt de fleste jøder at flygte til Sverige gennem en stor fælles folkelig indsats, men 472 blev pågrebet og deporteret til Theresienstadt, nogle fanget, andre angivet. Begivenhederne i oktober 1943 er desuden vigtige at erindre, både i en dansk og en international sammenhæng i en tid, hvor de sidste vidner til historien langsomt forsvinder. Vi står ved en skillelinje, hvor det bliver vigtigere end nogensinde at både høre og bevare vidnesbyrdene fra de overlevende og erindre begivenhederne, der fortsat er sørgeligt aktuelle i en tid med krig, forfølgelse og flygtningestrømme, og hvor antisemitismen fortsat lever, også i Danmark. Der er kommet mange nye vinkler og perspektiver på historien om Danmark under besættelsen, og et fornyet fokus på, at de voldsomme og frygtelige oplevelser under flugt og fangenskab resulterede i ar på både liv og sjæl. Men resultatet af den folkelige indsats, der gjorde flugten mulig, og en fælles dansk og svensk humanitær indsats, var, at langt de fleste danske jøder reddede livet. Og det vil blive markeret i løbet af året gennem en række tiltag og aktiviteter. Det er en historie, som for mange både i og uden for Danmark og med meget stor rette står som et lys i mørket og er blevet en vigtig del af dansk identitet og selvforståelse og for opfattelsen af Danmarks rolle under 2. verdenskrig. Men det er også vigtigt at huske og fortælle de mørke sider af historien. Flugten, deportationerne, angiveriet og arianiseringen af danske virksomheder, dansk deltagelse i myrderierne, afvisningen af jødiske flygtninge ved den danske grænse, bidragene til den tyske krigsmaskine, både direkte og indirekte, som er blevet trukket frem af historikerne, især gennem de sidste 2 årtier. Det er først, når vi tør se på helheden, at vi har en mulighed for at forstå og lære af historien, og at vi alle har et ansvar i forhold til de valg, vi tager i enhver given historisk kontekst og situation. Som statsanerkendt kulturhistorisk institution er det netop vores opgave at kunne bidrage gennem oplysning og viden til en nuanceret og reflekteret stillingtagen og debat. Og det er vigtigt, for historien er den, vi skriver, og det er den, vi fortæller. Erindringen af vores fælles ansvar og vores eneste måde sammen med oplysning at forebygge gentagelse på. Det kræver en indsats, vilje og valg, både politisk og individuelt. Dagen i dag og den fælles erindring er vigtige påmindelser om dette, og derfor også betydningsfulde som udtryk for en fortsat vilje til at ville gøre en aktiv indsats for at forhindre gentagelse.
Og med de ord vil jeg give ordet videre til dagens første taler, kulturminister Jakob Engel-Schmidt. Tak for invitationen til at tale i dag. Da jeg i morges lukkede døren til min lejlighed, velvidende, at jeg i dag skulle herhen, tænkte jeg på overrabbiner Bent Melchior og hans beretning om, hvordan han og hans familie flygtede til Sverige i 43. Han var 14 år gammel. For at undgå den tyske besættelsesmagts forbrydelser måtte familien Melchior sige farvel til alt, hvad de havde kært. En nat i oktober lukkede de døren til deres lejlighed på Forkammervej, Frederiksberg. De lukkede døren til alle deres ejendele, uden at vide, om de nogensinde ville vende tilbage. Det må have været som at lukke døren til livet, som de kendte det. For Bent Melchior var døren, der lukkede, et dramatisk øjeblik, et skelsættende øjeblik, der havde betydning for ham resten af hans liv. I dag mindes vi ofrene for Holocaust og andre folkedrab. Vi mindes dem, der aldrig fik lov at gå over deres dørtærskel og komme hjem igen. Vi markerer, at der på ganske få år blev myrdet flere end 6 millioner jøder med en brutalitet og grusomhed, som ikke er til at forstå. Alene i Auschwitz-Birkenau omkom der mere end 1 million mennesker. Men vi markerer også, at selv i mørket er der lys. Selv i mørket er der medmenneskelighed, og der er håb. I år kan vi i Danmark markere 80-året for de danske jøders flugt. Og det er et lille lys midt i Holocausts mørke, som vi i år markerer over hele landet. For det lykkedes nemlig størstedelen af de danske jøder at flygte til det neutrale Sverige og komme i sikkerhed. Men når mennesker flygter, lægger de deres liv og skæbne i andre menneskers hænder. Bent Melchior har i flere sammenhænge fortalt, hvordan hans forældre kort inden flugten afbestilte den daglige mælk hos det lokale mejeri og talte med grønthandleren i opgangen om at se efter familiens lejlighed og ejendele, mens familien var væk. Familiens flugtplaner blev så delt med danskere og mennesker, de stolede på omkring dem. Og det synes jeg siger meget om tilliden mellem mennesker, der trods forskellige trosretninger, hverdage og forhold er bundet sammen i et skæbnefællesskab. De danske jøder havde brug for husly og hjælp til at organisere sejladsen over Øresund. Fiskere, der havde små og store både liggende langs kysten, spillede en central rolle. Og gradvist blev transporterne mere effektive og kunne sejle hundredvis af flygtninge over sundet og i sikkerhed hver eneste nat. Næsten 7.000 danske jøder nåede sikkert til Sverige. Men vi skal også huske skyggesiderne, når vi fortæller historien om det lille lys i mørket og fortæller det videre. Det er vigtigt at huske, at prisen for at flygte var høj, både menneskeligt, men også økonomisk. Og mange var påvirket af flugten resten af deres liv. Ligesom det også er vigtigt at huske, at det ikke var alle danskere, der rækte hånden ud mod jøderne, der havde de bedste og mest medmenneskelige intentioner. Nogle var drevet af ærgerrighed og økonomisk profit, og det må vi heller ikke glemme. Vi mindes i dag også de danske jøder, som ikke nåede i sikkerhed. For næsten 500 jøder blev sendt med kreaturvogne i retning mod Theresienstadt og mørket, og de led under voldsomme og frygtelige ydmygelser, sult, kulde og hårdt fysisk arbejde. Mange af dem kom aldrig hjem igen. Mange af dem, der flygtede, valgte som Bent Melchior og hans familie at komme hjem til Danmark, da krigen var forbi. Sidenhen har mange fået børn, børnebørn og oldebørn. Nogle af jer er måske til stede i dag. Vi ved, at eftervirkningerne af flugt, eksil og deportation påvirker mennesker i flere generationer. Til dem, der er efterkommere, både dem, der flygtede og dem, der ikke nåede hjem, vil jeg gerne sige, at vi aldrig glemmer jeres families ofre og lidelser. Jeres familiehistorie er en del af Danmarks historie. Og denne del af historien må aldrig gentage sig eller blive glemt. Antisemitismen er en trussel
mod os alle, mod vores værdier og mod vores demokrati. Jeg vil gerne understrege, at den danske regering står sammen med vores jødiske medborgere i kampen mod den antisemitisme, som vi desværre ved eksisterer i Danmark. For antisemitismen må aldrig slå rod i vores land. Den udgør en trussel mod os alle og mod vores demokrati. Der findes ikke et simpelt greb til at bekæmpe den. Derfor indeholder den handlingsplan, som vi arbejder med mod antisemitisme, som blev lanceret sidste år, mange forskellige initiativer, som skal sætte bredt ind mod antisemitisme. Arrangementet i dag er også et værn netop mod den, fordi i dag hjælper vi hinanden med at holde erindringerne i live. Vi må sikre de væsentlige fortællinger og beretninger for eftertiden. Det synes jeg, vi alle sammen skal give en ekstra tanke i aften, når vi træder over dørtærsten til vores hjem og til vores kære, og det liv, som vi kender det. For frihed er ikke en selvfølge. Tak for ordet. And I would like to introduce the Ambassador of the United States of America to Denmark, Mr. Allan Leventhal. Thank you, Giannis, for your kind introduction. And thank you, Jakob, for your powerful remarks. I am so deeply moved to be part of this solemn commemoration, to be in the presence of the survivors of this great evil, survivors whose strength brings them here today to tell their story and inspire us to build a better world where this will never happen again. More than 6 million Jews perished during the Holocaust. 1.5 million children. Think about that image. 1.5 million children, 1.5 million pairs of shoes. When you visit the museum Yad Vashem in Israel, you see an exhibit of shoes. Huge amounts of shoes. Shoes of children who perished. Once you see it, you can never erase that image from your mind. And we remember the millions more who were killed by the Nazis' campaign of evil. But we also remember the heroes. In the Talmud, the book of Jewish law, whoever saves a single life is considered to have saved the world. Here in Denmark, so many stood strong in the face of evil and saved the world. In our society of today, we are seeing rising waves of hate and bigotry. Let us come together to build on the work of the Danish Jewish Museum and the powerful voices of the survivors with us here today. To fight hate and bigotry and ensure a world of decency, respect, and understanding. Thank you. And thank you for that powerful message. Jeg vil nu straks give ordet videre til Sveriges ambassadør i Danmark, Charlotte Wrangberg.
Kära deltagare, kära alla. Jag är både hedrad och djupt tacksam att jag får vara här idag på Förintelsens minnesdag. Vi är en del här och nu av en världsomfattande manifestation. Den 27 januari samlas människor över stora delar av världen för att fira och högtidlighålla minnesdagen för Förintelsens offer. Idag minns vi också oktober 1943 och mitt under Förintelsen då en unik räddningsinsats inträffade i norra Europa. Och det är nu 80 år sedan. Sedan april 1940 var Danmark ockuperat av Tyskland, men den danska regeringen vägrade att ge efter och särbehandla judarna. Men sommaren 1943 införde de tyska ockupanterna undantagstillstånd och planen var att alla judar skulle arresteras. Den nazistiska förintelseapparaten förberedde sig. Men informationen läckte ut av olika anledningar och en stor räddningsaktion till Sverige kunde starta. Det går förstås inte att på kort tid redogöra för hela händelseförloppet, men några nedslag kan göras. Den danska regeringen hade varit förutseende nog att placera ut danska poliser längs kusten för att hindra att tyskarna byggde upp en liknande organisation. Och kustpolisen kunde på så sätt bidra till flykten. Men de som också hjälpte judarna var en stor mängd enskilda personer som gömde judarna i sina hem eller gårdar, skaffade bilar och pengar och kontaktade enskilda fiskare som med sina båtar var beredda att skeppa judarna över till Sverige. En del judar passerade också det svenska residenset i Köpenhamn för skydd. Och detta skriver bland annat dåvarande ambassadören Gustav von Dardel om i sina memoarer. Och den 2 oktober 1943 meddelade den svenska regeringen i radio och via nyhetstjänsten Tidningarnas Telegrambyrå att Sverige skulle ta emot alla danska judar som flydde till Sverige. Judarnas ankomst underlättades av att den svenska kusten bevakades mycket noga 1943. Det fanns svensk militär dygnet runt i alla hamnar. Det gjorde att alla flyktingbåtarna, även på natten, upptäcktes tidigt. Och militär och polis kunde snabbt ta hand om flyktingarna. Och det var viktigt så att fiskebåtarnas skeppare snabbt också kunde återvända till Danmark. Och i Sverige öppnade människor sina hem för de flyende, liksom förstås myndigheter och organisationer. Den överväldigande majoriteten av de danska judarna räddades. Men trots alla insatser kunde inte alla judar fly till Sverige och närmare 500 deporterades till Theresienstadt. Men den danska civila administrationen glömde dem aldrig. Och de flesta överlevde och kunde återvända till Danmark efter krigsslutet. De kom tillbaka till Danmark via Sverige med de vita bussarna under ledning av Folke Bernadotte i ett svenskt-danskt samarbete. Och totalt så räddades på så sätt över 15 000 människor från koncentrationsläger. Jag vill också vid detta tillfälle nämna Raoul Wallenberg som på hösten 1944 sändes till Budapest. Tillsammans med diplomaten Per Anger gjorde han stora insatser för att rädda tiotusentals ungerska judar. Men den 17 januari 1945 färdas Raoul Wallenberg till ett sovjetiskt högkvarter, eskorterad av den sovjetiska hemliga polisen. Han återvände aldrig och vad som hände vet vi fortfarande inte. Vi har ett gemensamt ansvar för att arbeta för att förintelsen aldrig någonsin upprepas. Det arbetet kan se ut på olika sätt.
Och det handlar både om länders och individers ansvar. Allt eftersom tiden går blir det yngre generationers skyldighet att medverka till att vittnesmålen förs vidare. Vi behöver även institutioner för att bevara vittnesmål om Förintelsen och utbildningar och andra insatser. I Sverige har vi till exempel Myndigheten för levande historia vars uppdrag är att informera bland annat om Förintelsen. Vi har också nyligen öppnat Sveriges museum om Förintelsen och museet ska bevara och föra vidare minnet och fördjupa kunskaperna. Och vårt ansvar är större än så. För judar måste också kunna känna sig trygga i våra samhällen och känna tilltro till att judiskt liv är möjligt. Och detta gäller också givetvis andra minoriteter. Det svenska ordförandeskapet i EU som pågår under årets första halvår kommer att arbeta för att värna de europeiska gemensamma värderingarna. Det innebär bland annat att fortsätta att prioritera kampen mot antisemitism. I mars förra året tog Sverige över ett ettårigt ordförandeskap i International Holocaust Remembrance Alliance, IHRA. IHRA kom till på svenskt initiativ 1998 och alla medlemsländer har beslutat att ansluta sig till Stockholmsdeklarationen från 2000. I oktober 2021 arrangerades Malmö internationella forum för hågkomst om Förintelsen och inte mindre än 60 delegationer utfäste sig att bidra till IHRAs aktiviteter. Och på så sätt kan IHRA och IHRAs arbete stärkas. Vi hedrar minnet av Förintelsens offer. Vi lär av historien och vi lovar varandra aldrig igen. För 80 år sedan, i tider av den största ondska, var det medmänsklighet och humanism som hjälpte judarna över Öresund. Vi kan alla agera i samma anda. Tack. Ja, og tusind tak. Og uden den svenske modtagelse, så ville flugten jo heller ikke have været mulig, så tak igen. Jeg would like to give the word now to the Bulgarian ambassador to Denmark, Mr. Svetlan Stoiv. Thank you so much, Janos. I'm not going to speak in Bulgarian. But when I'm looking at the audience, for almost everyone gathered here, the World War II is a story which we have no personal memories from. I was born in 1960, and for me it's a lesson from a history book, a museum exhibit, a movie, a black and white photo. Even so, and despite the time past, the horrifying face of this war still haunts us after we close the history book, after we leave the museum or cinema, or after we put down yet another black and white photo. There are questions that every consecutive generation still asks. How and why was an entire group of people left to fend for themselves when everything was being taken from them? Their honor, their bread, their kids, their lives. I'm of course referring to the civilization catastrophe we call the Holocaust, and how it was possible for life to go on its aftermath. Amongst all the scenes of unprecedented cruelty and humiliation, in the midst of the huge indifference in the face of the ruthless trampling on the very foundations of civilization,
we do see glimpses of compassion and empathy. We have to learn how to make sense of all these parallel images, the unprecedented level of dehumanization and the collapse of civilization in contrast to the amazing examples of empathy and humanness from the people who strive to rebuild a harmonious society from the pieces of a degraded world. If I had only 1 minute to speak today, I would say the following. Between 1940 and 1944, there were two opposing policies on the Jewish question in Bulgaria. The official policy, subservient to the Nazis, and its alternative, the policy of the civil society, which resisted the official one. However, now that I have the opportunity to speak in some more detail, I need to add the following. The whole story started suddenly in 1940 when the pro-German Bulgarian government of Bogdan Filov prepared a bill for the protection of the nation, a law that deprived Bulgarian Jews of their political and civil rights. Even though anti-Semitism did not have roots in Bulgaria and was not shared by Bulgarians, the government still pushed it in public life. And here comes the crucial moment which makes the Bulgarian case specific. Immediately after the government announced the anti-Semitic bill, people reacted. The Bulgarian Jews, the Bulgarian Orthodox Church, the professional unions, intellectuals, regular citizens, an avalanche of protest letters, petitions, telegrams, articles hit the government officials. People overtly rejected this law both as anti-constitutional and immoral. Despite this reaction, the law for the protection of the nation was passed in January 1941. 2 months later, under the menace of 500,000 German troops at its borders, Bulgaria was forced to abandon its neutrality and join the Axis on March 1, 1941. In the beginning of 1943, Bulgarian authorities who administered Vardar Macedonia, Western Thrace, and the Pomoravia under the Nazi occupation carried out tragic and cruel deportations from these territories and were now to continue them in the so-called Old Bulgaria. However, little did they expect the level of resistance they would meet. In March 1943, when all plans and preparations for deportation were finished in utmost secrecy, information leaked and civil society interfered immediately. The citizens of a small Bulgarian town would not give up. They had to stand up for the Jews that were about to be deported. The time to act was little, so they sent a couple of eminent fellow citizens to the capital city in a desperate effort to stop this absurd plan. Those 4 men, a member of the parliament from the majority, a lawyer, a businessman, and a teacher, met the vice speaker of the parliament. The dramatic last-minute efforts of those citizens forced the government to cancel the order for deportation. After meeting with the group, the same deputy speaker of parliament, Dimitar Peshev, took the initiative in his hands by writing his famous letter condemning the government's actions. He collected 43 signatures from the majority of the parliament in support of this well-judged appeal. An act of bravery by a small group of people grew into a wave of support that finally forced the authorities to abort their plans, thus saving 50,000 lives from deportation. The impact was such that the German ambassador to Sofia, Beckerle, found himself obliged to report to Berlin
in the summer of 1943 that the average Bulgarian does not understand the meaning of the struggle against the Jews, the more so as the racial question is totally foreign to him. This brings us to the specific lesson that the Bulgarian case teaches us. The persistent efforts of civil society structures within the span of 2.5 years successfully stopped the repressive government policy. This act of bravery and tolerance in the middle of the horrors of the Second World War is a huge source of national pride for all Bulgarians. Perhaps today, when xenophobia and anti-Semitism throughout Europe remind us about their existence once again, the Bulgarian case demonstrates that the worst scenarios cannot be accomplished if enough people stand up in defense of principles. Thank you. Thank you very much. Vi vil nu gå videre til næste del af programmet, og jeg vil give ordet videre til historiker Simon Kratholm Ankergaard, der sidste år udgav bogen Oktober 43. Værsgo, talerstolen er din. Tusind tak. Jeg er utrolig glad over at være her og få lov til at tale. En dag i oktober 1943 ankom den jødiske familie Oppenheim til Theresienstadt. Mor Melanie, far Moritz og de 2 voksne børn, Ellen og Ralf. Deres flugtforsøg fra Danmark til Sverige over Øresund var endt fatalt, ja, tæt på tragisk. I en råkold nat var deres robåd tæt på at gå under. Frysende og bange gjorde de sig klar til at overgive sig til døden i det kolde vand. En frelsende engel i jern og damp, DFDS-skibet Ydon, viste sig i horisonten og reddede dem ombord. Midt i lettelsen over at være blevet reddet, fik de at vide, at en tysk patruljebåd var på vej ud til skibet for at hente de jødiske flygtninge og føre dem i fangenskab. Her viste familien Oppenheim sig igen klar til at overgive sig til døden. Sammen delte de den flaske cognac, som deres læge havde opblandet med morfin. De besluttede sig for at gennemføre det, som de havde håbet på, at de ikke skulle gennemføre, et kollektivt selvmord. De havde altså valgt døden over det tyske fangenskab. Blandingen i cognacen viste sig imidlertid at være for svag. Den førte ikke døden med sig, men i stedet bevidstløsheden. Familien Oppenheim endte alligevel i fangenskab, og efter et ophold i Horserødlejren blev de transporteret først med skib, siden med tog, til den jødiske ghetto i KZ-lejren Theresienstadt, 60 km fra Prag. Efter krigen beskrev Melanie Oppenheim sit første møde med ghettoen, efter at hende og familien var blevet sluset ind, og efter at de var blevet frataget både tøj og bagage. Hun fortæller, der var en trængsel af gående og liggende mennesker. Vi så ikke andet end udtaget ansigter. Vi hørte ikke andet end spektakel. Og der var en stank, der var uudholdelig. Hun fortæller videre, at hun så mennesker, der bevægede sig i noget, der lignede slow motion. Alle bevægede sig på en ganske mærkelig og langsom måde, og vi kunne ikke begribe det. Hvorfor går alle tusinder af mennesker, hvorfor går de så mærkeligt? Hvad var det så? Det var sulten. De kunne ikke gå hurtigt. 14 dage efter var Melanie selv så sulten, at hun beskriver, hvordan hun en dag stod på toppen af en trappe og havde svært ved at overskue at gå ned ad den. I år, til oktober, er det 80 år siden, at familien Oppenheim kom til Theresienstadt. Det er 80 år siden, at den tyske besættelsesmagt gik i aktion for at arrestere
og deportere de op mod 8.000 jøder, der var i Danmark på det tidspunkt. 80 år siden af det jødiske spørgsmål, som det blev kaldt, blev forsøgt løst i Danmark. 80 år siden at den ondskab, som holocaust var, også kom til Danmark. I det, der skulle vise sig at blive et både unikt, mirakuløst og historisk forløb, endte over 7.000 af jøderne i Danmark i det neutrale og sikre Sverige. Men lige under 500 gjorde ikke. De endte som familie Oppenheim i Theresienstadt, der var en del af det vidt forgrenede net af koncentrationslejre og udryddelseslejre, som nazisterne havde opbygget i det centraleuropæiske område. Her skulle de forsøge at leve et liv i permanent undtagelsestilstand, at finde mening i meningsløsheden, at leve og i sidste ende forsøge at overleve. I 1944 beskrev den østrigske jøde og Theresienstadt-fange Leo Strauss, hvordan han forsøgte at komme igennem opholdet i det, jeg ikke tøver med at kalde helvedes forgård. Han beskrev det i et digt, han kaldte als ob, som om. De 2 første og de 2 sidste vers af i alt 10 vers lyder sådan her, og nu forsøger jeg mig på mit skoletysk. Ich kenn ein kleines Städtchen ganz tipptopp. Ich nenn es nicht bei Namen, ich nenn's die Stadt als ob. Nicht alle Leute dürfen in diese Stadt hinein. Es müssen Auserwählte der als ob Rasse sein. Man legt sich auf den Boden, als ob das wäre ein Bett, und denkt an seine Lieben, als ob man Nachricht hat. Man trägt das schwere Schicksal, als ob es nicht so schwer, und spricht von schöner Zukunft, als ob schön morgen wäre. Theresienstadt, det er jo selvfølgelig som om byen. Han beskriver et digt, at ikke alle mennesker kan bo i byen. Man skal være en særlig udvalgt race, som om racen. I det næstsidste vers skriver han, at man lægger sig på gulvet, som om der var en seng, og man tænker på sine kære, som om man havde hørt nyt om dem. Og til sidst, at man bærer sin tunge skæbne, som om den ikke er tung, taler om den skønne fremtid, som om der var et i morgen. Leo Strauss overlevede ikke. Der var endegyldigt ikke noget i morgen for ham. Han døde i 1944 i Auschwitz. Her var han blevet deporteret til fra Theresienstadt, og her endte han sit liv som en af de ubegribeligt mange, som vi blandt andet mindes i dag på Auschwitz-dagen. De jøder fra Danmark, der opholdt sig i Theresienstadt, ja, de kendte til de her deportationer ud af Theresienstadt. Nogle af dem var direkte vidner, som den unge Ralf Oppenheim, der i en periode arbejdede ved fæstningsbyens jernbanestation og så togene med deres lange rækker af kreaturvogne blive fyldt, sætte i gang og sætte kursen mod lejre som Auschwitz. Sten Metz, 8 år, da han sammen med sin far og mor blev taget af tyskerne 2. oktober 1943, oplevede dem også deportationerne, bare på en anden måde. Han mødtes i en periode hver eftermiddag med en gruppe tjekkiske drenge for at spille fodbold med en bold lavet af gamle klude. En dag dukkede de tjekkiske drenge ikke op, og han så dem aldrig siden. Det er en 8-årig drengs beskrivelse af den grumme virkelighed og den onde sandhed, det var. De systematiske deportationer og dermed også den systematiske udryddelse af jøderne, som det blev aftalt på indbegrebet af følelseskoldt bureaukrati, Wannsee-konferencen i januar 1942, hvor endløsning, den endelige løsning på jødespørgsmålet, blev forhandlet. Det var et folkemord aftalt ved et konferencebord. Jeg har haft det store privilegium at tale med Sten Metz, en af de øjenvidner til oktober 1943, der stadig lever. Det gjorde jeg i forbindelse med min research til bogen om netop oktober 1943. Han er i dag 87 år. At høre ham fortælle, hvordan de blev taget af tyskerne. At høre ham fortælle om rejsen i kreaturvogne ned gennem Europa til endestationen. At høre ham fortælle, hvordan han og hans mor blev adskilt fra hans far. At høre om, hvordan de i marts 1944 fik nys om, og desværre endelig bekræftede, at faren Axel var død, udmaget, udpint på et lazaret i lejren. At høre ham fortælle alt det, er dybt bevægende, ganske forfærdeligt, men også utroligt
vigtigt. Ud af den samlede jødiske befolkning i Danmark var det en lille del, der endte i Theresienstadt, og deres stemme har været svag i de første store samlede fortællinger. Traumatiseret som de var, da de overlevende kom hjem, det gjorde 53 af dem ikke, havde de svært ved at give sig selv en stemme. For mange fik de først den stemme årtier efter deres oplevelse i Theresienstadt. Andre fandt aldrig nogensinde den stemme. Og samtidig fyldte befrielsen og fortællingen om de mange tusind, der blev reddet, virkelig meget. Berettiget, uden tvivl, men med konsekvenser for dem, der ikke nåede til Sverige, før de var blevet reddet ud med de hvide busser i april 1945. Det er vigtigt, at vi bliver ved med at høre deres stemmer, lytter til deres fortællinger og giver dem videre. For de giver os pejlemærkerne på alt det, vi skal være opmærksomme på, så vi ikke ender med at gentage denne grufulde historie. I 3,5 år af den tyske besættelse af Danmark levede jøderne under samarbejdspolitikkens beskyttende hinde. Men da den brast, så kom tyskerne også efter dem. Nazisterne udkæmpede 2 krige. Den ved fronten, og så den mod jøderne, hvor endemålet var udryddelsen af alle jøder i de tyskkontrollerede områder af Europa. Og Danmark kunne ikke forblive en blind plet i den krig. Argumentationerne for aktionen mod jøderne i oktober 1943 var ekkoer af argumentationen og parolerne fra 1930'erne. Jøderne var fjender af folket, samfundsskadelige. De skulle udgrænses og senere udryddes. Logistikken og aktionen var også som løftet ud af forhandlingerne på Wannsee-konferencen. Detaljerede forberedelser til aktionen, rekvireringen af transportskibe og togstammer bestående af kreaturvogne. Selvom skæbnen for de jøder, der kom fra Danmark, i høj grad formede sig anderledes end skæbnen for de jøder, som kom fra andre lande og andre områder, så blev de stadigvæk ofre for det nazistiske verdenssyn, hvor det jødiske folk skulle fratages al værdighed og al menneskelighed. De skulle være umennesker, hvis arbejdskraft måske nok skulle udnyttes, men hvis skæbne i sidste ende var klar, den totale udryddelse. Det er ondskab. En industrialiseret, byråkratiseret ondskab i sin reneste form. Og også derfor en fortælling, vi bliver nødt til at holde i live til skræk og advarsel. Vi bliver nødt til at se på formlen for dette folkemord, så vi kan afkode, hvornår tegnene på et nyt viser sig. Det mirakuløse i den succesfulde flugt for over 7.000 jøder fra Danmark er blandt andet og særligt rodfæstet den kendsgerning, at man i Danmark over en bred kamp netop ikke købte præmissen om, at jøderne var et underordnet, mindreværdigt folkefærd, hvis selve eksistens var en trussel mod stat, samfund og racernes renhed. Den beskyttelse, som samarbejdspolitikken gav jøderne indtil slutningen af august 1943, bundet præcis i, at jøderne blev betragtet som og italesat som danske medborgere, før de var jøder. Og at tusindvis af danske medborgere i løbet af oktober risikerede mangt og meget for at hjælpe deres jødiske medborgere på flugt og videre til Sverige, bundet i præcis det. Det var slet og ret medmennesker, og det var medmennesker i knibe. Også det er en vigtig fortælling at fortælle, og at blive ved med at fortælle. Det var de jødiske medborgers skæbne, det handlede om. Det var deres liv og deres valg, det galt. Og præcis deres ageren og handlekraft, og præcis de mange danske flugthjælperes agering og handlekraft, da ondskaben indfandt sig, tjener til stor inspiration, også den dag i dag. Den viser om noget, at der er håb og mod og moral og samvittighed, selv i de mest ekstreme situationer, og at det i sig selv kan sætte grænserne for de mest bestialske forsøg på folkemord. Tusind tak for ordet. Ja, tak. Vi vil nu gå videre til det næste punkt i programmet, som er vidnesbyrdene. Og vi er utrolig taknemmelige for, at I har lyst til at komme her i dag og dele jeres fortællinger og vidnesbyrd med alle os andre. Det første vidne, som jeg vil bede om at fortælle sin historie, er Miriam Gelfer Jørgensen.
der er født i 1939 og måtte flygte til Sverige med sine forældre i 1943. Miriam, velkommen. Hvordan oplevede et barn på knap 4 år flugten? Jeg husker, hvordan vi løb ned ad gaden, efter at jeg var blevet hentet hos den børnehavelærerinde, hvor jeg var blevet anbragt, mens mine forældre skilte sig af med så meget af det varelager, der var i mine forældres antikvitetshandel, for at skaffe penge til selve flugten. Jeg husker løbet ned ad gaden, og jeg husker, hvordan vi kom til Fiskerhuset i Kastrup, og har fået fortalt, hvordan vi måtte skjule os, fordi der var en Gestapo-bil, som kørte forbi, og de havde selvfølgelig været og banket på vores dør. Men som de fleste i den situation bagefter, så hørte man ikke meget. Det var aldrig noget, vi talte om, hvad der skete. Men jeg husker altså opholdet der, det korte ophold hos fiskerne, hvor min mor besvimede, og det synes jeg var skrækkeligt flovt. For der var jo mange andre mennesker. Så blev vi stuet ned i fiskerbåden, og det var jo ikke, for et barn var det ikke kun traumatisk, det var også lidt spændende. Men det var ikke så morsomt at sidde nede i det der lille rum, hvor kvinderne og børnene og flere græd selvfølgelig. Og mange blev syge, for det var jo i oktober, og der var en skrækkelig storm. Tiden i Sverige var faktisk en god tid for mig. Jeg kom i svensk børnehave, lærte svensk, og vi fik med tiden en god lejlighed, så det var faktisk en tid, som jeg synes var rar. For der var jo ret meget, der gik hen over hovedet på mig. Men det traumatiske begyndte egentlig, da vi kom hjem igen. For forretningen og det meste af varelageret var blevet spredt for alle. Forretningen var taget, og varelageret spredt for alle vinde. Og det samme galt lejligheden. Den var taget af andre, og alt indbo var væk. Derfor blev vi efter nogle dage på Skovshoved skole, hvor vi alle lå sammen med mange andre mennesker på gulvet, kom vi til Trepillogen, som havde været børnehjem, en gammel villa i Klampenborg. Og der boede jo rigtig mange mennesker. Vi fik et ganske lille værelse, vi var kun 3 personer, men det var så smalt, at sengene måtte stå i den ene efter den anden. Altså mine forældre lå i en seng langs væggen, og jeg lå så i den sidste seng. Så lidt plads var der, men så noget som måltider, det var jo noget, man havde sammen med alle de andre, og det synes jeg på det tidspunkt ikke var særlig morsomt, og sådan må mine forældre jo også have følt det. Men vi talte aldrig om den tid, der var ligesom lukket, og det kan man godt spekulere på, om det var godt eller dårligt. Men jeg blev jo på den måde skånet for meget. Har i hvert fald ingen erindring om, hvornår det gik op for min mor. Hun fik besked om, at det meste af hendes familie fra Norge, hun var selv fra Trondheim, at det meste af hendes familie og hendes 3 søstre var døde i Auschwitz. Det fik jeg aldrig noget at vide om, eller omstændighederne omkring, hvad der var sket. Det talte man ikke om. Vi boede på Trepillogen et godt stykke tid, jeg tror 3/4 år. Og da vi stadig ikke havde nogen lejlighed, så da der blev tyndet ud af beboerne på Trepillogen, så fik vi et lille bitte værelse op på loftet på
Morescos gamle villa i Ordrup, Adelaide. Der boede vi så et stykke tid. Og så må det være sommeren 45, der fik vi så lov at låne en lejlighed hos noget familie, indtil vi så endelig fik en lejlighed. Det er sådan set først, efter jeg er blevet voksen, at det er gået op for mig, hvor svær den periode må have været for mine forældre, og det har selvfølgelig også påvirket mig, men selv blev jeg jo skånet ved ikke at høre om det. Og det kan man godt, det der med, at alt skal fortælles til børn, det er nok ikke altid en god idé, for i hvert fald så blev jeg skånet for alle de forfærdelige ting, der åbenbart var sket med min mors familie. Ja, det var, hvad jeg ville sige. Det næste vidnesbyrd kommer fra Ole Philipsen, der som 12-årig flygtede sammen med sine forældre og storebror fra Fletten Strand i Nordsjælland i oktober 43. Han vil aflægge vidnesbyrd i samtale med Miriam Kapelle, og værsgo at komme op i arrangementet. Tak fordi vi måtte komme. Jeg har glædet mig til at have den her samtale med Ole. Ja. Jeg vil starte med at sige, at det jeg ved er jo, at du var 11 år, da du blev nødt til at flygte med din familie over sundet til Sverige. Og at du på det tidspunkt i dit liv er en flittig dagbogsskriver. Ja. Og det har vi jo glæde af i eftertiden, fordi din dagbog er bevaret, og du har skrevet med en så sirlig, læsbar skrift, at den er til at forstå i dag og læse. Den er læsbar. Så som indledning vil Ole læse højt fra sin dagbog. Ja. Hvad du lige vil sige lidt selv. Ja, det er fra den 1. oktober 43. Jeg var 11 år, og jeg skrev: I den senere tid var jødespørgsmålet kommet op i Danmark. Så det var bedst, at vi flygtede til Sverige hurtigst muligt. I dette spørgsmål var Bundesen også behjælpelig, og en dag spurgte han, om vi ville blive roet over samme aften. Far sagde nej, for han ville ikke løbe nogen risiko. Vi boede på et pensionat vi var flygtet, kan man sige, fra Klampenborg, hvor vi boede, og var på det her tidspunkt på et pensionat i Hellebæk, der hed Majorgården. Og så skriver jeg: Det blev imidlertid for farligt at bo på Majorgården, fordi der kom flere og flere jøder, og der var flere og flere jøder, der blev fanget og sendt til Polen og Tyskland. Altså, jeg vidste, at de blev sendt til Polen og til Tyskland, men det var alt, hvad vi vidste. Vi vidste ikke, hvad der skete. Vi havde ikke hørt om koncentrationslejre andet end, at det var lejre, når man åbenbart arbejdede. Vi kendte ikke de grusomme detaljer. Og så skrev jeg, hvordan vi med vores gode venner, mine forældres gode venner, flyttede rundt fra Hellebæk til Lyngby, fra Lyngby til Skodsborg, ligesom for at, hvis vi skulle være forfulgt, og endte i Humlebæk, hvor min far havde aftalt gennem sine venner med undergrundsbevægelsen, at der var en fisker, der skulle komme. Og der var så 2 nætter, hvor vi stod nede på stranden og ventede, og der kom ikke nogen. Og jeg ved ikke, hvad der skete, det var der ingen, der vidste, men
Den tredje aften gik vi ned med en gruppe mennesker. Vi var 19 i alt, og så kom fiskerbåden. Og det var ved sletten. Der i dag står der et mindemærke lavet af Per Arnoldi, som viser en robåd. Og det var stort set det sted, hvor vi stod alle disse mennesker og ventede. Vi kom ud til fiskerbåden efter forskellige problemer og sejlede. Og jeg husker tydeligt, at vi lå nede i bunden af fiskerbåden, og jeg lå ved siden af en frihedskæmper, der hed Christensen, og som var skolelærer fra Sakskøbing. Det kan jeg huske. Og han fortalte historier, mens vi sejlede i cirka 2 timer, en sejlads, der normalt tager under det halve. Så ja, vi kom til Sverige, vi kom til Ven, og da vi kom til Ven, så var der en svensk Lotte, altså en uniformeret hjælper, der rakte hånden ned og hjalp os op, og så sagde hun til mig noget, jeg aldrig glemmer. Hun sagde, velkommen til Sverige. Vil du have et stykke chokolade? Ja, det er meget rørende at høre dig fortælle, og også at se den berørthed, der er her mange år efter, over hvad den velkomst har betydet. Så det at blive budt velkommen, når man er flygtning, har en så stor værdi. Ja, altså, jeg kan høre det, hende sige det den dag i dag. Ja. Ja. Og jeg kan også høre fiskerbådens tøf. Altså, jeg fyldte 12 år den dag, vi kom til Sverige. Så for 80 år siden, ja. Ja. Og hvis vi nu går lidt tilbage i historien, nu sprang vi jo lige ind i det med din højtlæsning fra dagbogen. Hvis vi går lidt tilbage, kan du fortælle noget om, hvordan fik I besked om, at I måtte flygte? Ja, jeg husker visse ting. Far blev ringet op af sine gode venner. Der var flere af dem, som var meget aktive i bevægelsen mod tyskerne. Og de sagde, at vi skulle flygte hurtigst muligt ud, og de fortalte, hvordan vi skulle gøre det. Min fars reaktion var negativ. Han sagde, vi er i Danmark, det kan ikke ske. Altså, han troede ikke på det. Og det tog, jeg ved ikke hvor lang tid, men den anden eller tredje opringning forstod han. Og så tog vi afsted med toget fra Klampenborg til Helsingør og cykel videre til Hellebæk og så rundt omkring. Og hele tiden var det altså vores gode venner, der kørte os og anbragte os og sørgede for forbindelsen til fiskerne. Ja. Det er alt, hvad jeg ved. Ja. Kan du huske forberedelserne? Der skulle skaffes nogle penge til at betale fiskeren. Der var også noget med et hjem, I skulle forlade. Kan du huske nogle af de forberedelser? Du har været 11 år, så det kan også være... Vi forlod vores hus med kort varsel og med meget lidt bagage. Og altså, den afsked med huset står ikke for mig som noget... Altså, vi skulle bare afsted, og jeg levede meget i nuet. Og vi vidste jo ikke, hvad faren var. Var der nogen, der passede på jeres hus? Passede nogen på jeres hus, mens I var væk? Ja, det blev rekvireret af den tyske Wehrmacht, og der boede en tysk officer. Og da vi kom hjem, havde han allerede forladt huset, og vores venner og en ansat i huset, stuepige eller hvad det hed dengang, havde gjort det hele i stand, så vi kom hjem til det samme, vi havde forladt. Det var altså meget heldigt og meget utrolig heldigt. Vi havde men selvfølgelig, vi var flygtninge, og ja, det gjorde jo et kæmpe indtryk. Ja. Ja, og hvordan med den sum, I skulle betale fiskeren, ved du noget om det? Hvordan tilvejebragte I pengene? Ligesom Miriam Gelfer fortæller jo, at de måtte sælge... Fiskerne? Ja. Jeg ved, at han gennem 2 venner, der var meget aktive i undergrundsbevægelsen, havde den indirekte forbindelse med fiskerne, og hvordan
de 2 første gange ikke kom. Og med hensyn til betaling, dengang var man ikke så hysterisk med hensyn til penge. Og jeg ved, at min far blev spurgt, og han sagde, selvfølgelig skulle vi betale. De risikerede liv og fiskerbåde. Så i dag, hvor penge, det var fuldstændig normalt. Og det var nok de bedst udgivende penge nogensinde. Ja. Tiden i Sverige, kan du fortælle noget om den? Altså, vi blev altså modtaget på den fantastiske måde, og vi kom også i svensk skole. Det er altså min bror og jeg, vi var i Älmhult først i 14 dage, altså oppe i Småland, og gik i en skole, og de svenske elever var vanvittigt søde over for os og meget nysgerrige. De havde sandsynligvis ikke hørt dansk før. Det var en lille by, og rektor modtog os pænt, og der boede min mor sammen med os. Min far var taget til Helsingborg for at prøve at finde et sted at bo og noget at lave. Men det er altså faktisk kun positive ting. En gang vi var i Sverige. Vi blev godt modtaget af de almindelige mennesker. Fantastisk godt. Og det gjorde vel hele forskellen. Og vi hørte fra vores familie i Norge, at en af dem var blevet sendt til Auschwitz, og en anden var sendt til et andet sted, mens en onkel til mig flygtede til England og kom i Royal Air Force. Og min morfar blev indlogeret på et tuberkulosehospital, hvor han var gode venner med en af lægerne, og anbragt i et værelse, hvor der stod, at det var stærkt smitsom sygdom. Og der overlevede han i Bergen, midt i Bergen, hele krigen. Ja. Så der er så mange forskellige indsatser, som har betydet, at nogen lykkedes med at flygte, og nogen overlevede, hvor de var. Samtidig var det tilfælde, og samtidig afhang det afhang vel altid af ens forbindelser med det omgivende samfund, og man altså havde venner blandt dem, der ikke accepterede jødeforfølgelserne og hjalp. Og i Danmark, det var samtlige af mine forældres ikke-jødiske venner, der hjalp os over. Ja. Hvor meget fyldte det med at være jødisk? Og det spørger jeg om, fordi det er, man kan sige, I bliver jo defineret som nogen, der bliver forfulgt. Men hvor meget fyldte det for jer? Altså, vi var en ikke-observerende, en ikke-religiøs, en kulturjødisk familie, hvor vi var fuldstændig klar over, at vi var jøder. Min far fortalte det mig, da jeg var 4-5 år gammel, at vi var jøder på en meget klodset og mærkelig måde, men altså jeg forstod det efterhånden. Så vi vidste det, men, og vi så vores store jødiske familie indimellem, men vi levede et ganske almindeligt liv, som ikke jøder eller jøder levede. Altså der var ikke meget, men vi vidste jo, at nazisterne var ude efter jøderne. Og jeg kan altså ikke forstå, hvordan vi, de danske jøder, fra 1940 til 1943, levede i den opfattelse, at her sker der ikke noget. Men det gjorde man altså indtil det sidste. Ja. Danmark, det kan ikke ske her. Var jo på sin vis i en boble, eller beskyttet af samarbejdspolitikken. Ja. Så det var også svært at forstå. Det er også det, du fortæller her med din far, der skal overbevises af flere omgange, for han tror ikke på, at det kan være sandt. Nej. Det er svært at forklare. Ja. Men når vi først startede at køre rundt for at finde et sted og bagefter flygte, der var min far altså, han skiftede selvfølgelig og blev meget, meget aktiv og meget cool. Altså han blev ikke nervøs på noget tidspunkt. Nej. Og vi var 4 meget tætte familie. Altså vi havde levet meget tæt sammen altid.
Det betød meget, da vi flygtede. Så vi holdt sammen, os 4. Ja. Ja, Ja. det er længe siden, men ved sådan en lejlighed, så kommer det jo frem igen. Ja, men Sverige, den dag i dag, ordet Sverige for mig, det er positivt, det er frihed, det er det gode. Ja. Så tak til Sverige. Ja. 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 Og tak for din fortælling. Ja. Så. Du må give mig en arm. Jeg giver dig en arm. Så. Tak. Hvor sidder vi hen? Og som altid, her på Auschwitz-dag i Danmark, har vi også et vidnesbyrd fra et andet folkemord. Og i år, der er det stalinismens folkemord, og jeg vil gerne give ordet til Samuel Rachlin. Tak, Janus. Tak til Det Jødiske Museum for at invitere mig til at komme og bidrage med lidt her med tanker og iagttagelser om denne vigtige dag. Det er ikke kun et kært barn, der har mange navne. Det har rædsler og monstre også. Holocaust, Auschwitz, Shoah, Endløsung, det 20. århundredes største katastrofe, det industrialiserede folkedrab. Historiens største forbrydelse mod menneskeheden har haft en lang modningstid som et begreb med et navn i den kollektive bevidsthed, før den fik en plads i det offentlige rum. Globalt. Som en historisk begivenhed, en milepæl, man skulle mindes og markere hvert år, som vi gør det her i dag, den 27. januar. Det har man så gjort, siden FN vedtog en resolution i 2005. Den første Auschwitz-dag blev holdt i 2007. Afsættet var nazisternes folkedrab på Europas jøder, men tanken var at udbrede mindedagen, så andre af historiens folkedrab også blev en del af den fælles fortælling og den kollektive bevidsthed. Resolutionen var et initiativ fra den israelske regering med et ønske om at mindes ofrene for Holocaust. 6 millioner europæiske jøder og millioner af ofre fra andre minoritetsgrupper, men ville ære mindet om ofrene og hindre gentagelse af folkedrab i fremtiden. En dag til at mindes, til at oplyse og fordømme intolerance, had og vold, fordømme hadtale og forfølgelse af personer og grupper på grund af deres etniske oprindelse eller deres religion eller deres seksuelle orientering. Man skulle også lære noget af fortidens tragedier og fejltagelser. Aldrig igen, som det er blevet gentaget her et par gange som et omkvæd. Man valgte den 27. januar, dagen, da koncentrationslejren i Auschwitz blev befriet i 1945. Det er tankevækkende, synes jeg, at det tog 60 år, 3 generationer, at sætte et navn på den dag og markere den hvert år for at bevidstgøre samtiden om vores egen historie og virkelighed. Det er en meget lang læringskurve, kan man sige. I min barndom var Holocaust ikke et tabu, men det var noget, der lå i periferien i en skyggeverden. Noget, der en gang imellem dukkede op på tv, og noget, man hørte om i historietimerne. Som et monster, der ånder tungt og stønner et eller andet sted i mørket. Det var ikke holocaust-benægtelse. Det var snarere en slags holocaust-blufærdighed. Man manglede både
evnen og rammerne til at håndtere noget, der var så stort og rædselsvækkende. Anne Franks dagbog var der og blev læst og brugt, men proportionerne og forbrydelsernes art og den detaljerede viden om udryddelserne talte man ikke om. Den ufattelige gru trængte aldrig helt frem i forgrunden som en del af vores bevidsthed om vores egen virkelighed og historie. Det virkede som noget meget fjernt, selvom det i 50'erne og 60'erne stadig var tæt på. De overlevende fra Holocaust bar rundt på deres minder, som regel i stilhed. De holdt minderne og traumerne for sig selv. De havde meget at fortælle, men der var ikke noget publikum eller et rum til det. Forfattere som Primo Levi, Elie Wiesel og Simon Wiesenthal trådte frem med deres egne beretninger. De overlevede helvede, de dødslejrene, og begyndte at trække Holocaust ud af mørket og glemslen. Wiesenthal skrev, dem, der ignorerer fortidens mord, baner vejen for fremtidens mord. Det er en passende overskrift til markeringen af Auschwitz-dagen og formålet med den. Mine egne forældre var ikke holocaust-overlevere, men de kom tæt på i 1941, da Stalin og hans sikkerhedspoliti deporterede dem fra Litauen til Sibirien. Det var ikke en evakuering. Det var en straf mod dem, der blev betragtet som socialt farlige elementer. Det var ikke etnisk udrensning, men social eller politisk udrensning. Som 10.000 af andre i de 3 baltiske lande og millioner af uskyldige borgere fra andre dele af Sovjetunionen blev de deporteret til de fjerneste kroge af Sibirien. Det blev deres redning. Men selvfølgelig ikke for alle, for 40% af de deporterede døde efter 2 år. Min farmor var en af dem. 2 dage efter de blev deporteret, blev deres lille by ved grænsen til Østpreussen indtaget af de tyske styrker. Min fars slægtninge blev alle udryddet sammen med hele byens jødiske befolkning i de følgende dage. Jeg har set den massegrav i byens udkant, hvor de jødiske indbyggere blev mejet ned med maskingevær. Mine forældre og mine søskende og min farmor undgik den skæbne på et hængende hår. Og det var paradokset i deres skæbne. Stalin reddede dem fra Hitler og Holocaust. Man kan sige, at det ikke er mange, der har noget at takke Stalin for. Men i min familie kunne vi med fuld ret sige, tak kammerat Stalin, fordi du deporterede os. Mine forældre var blandt de heldige. Ifølge historikeren Timothy Snyder er deportation, nu skal jeg ikke få et glas vand. Undskyld. Ja. Hvad siger du? Tak. Undskyld. Skål. Det var godt. Ifølge historikeren Timothy Snyder er deportation et af de overgreb, der er med til at definere, hvad folkedrab er. Historien gentager sig ikke, men den ligner og er påfaldende genkendelig. Ligesom da russiske sikkerhedsstyrker allerede i en tidlig fase af Putins krig mod Ukraine begyndte at deportere ukrainere, især børn og kvinder, til Sibirien. 100.000vis af ukrainere er blevet deporteret til Rusland, og Snyder taler om 700.000 ukrainske børn, der er blevet deporteret. Han kalder det for etnisk udrensning. Putin taler om en denazificering af Ukraine. Det betyder at befri Ukraine for ukrainere og til intetgøre nationen ved at udslette ukrainerne som et folk.
det var, hvad Hitler ønskede at gøre ved jøderne i Europa. Det var die Endlösung, som også flere talere allerede har talt om her. Den endelige løsning af det jødiske spørgsmål. Et Europa uden jøder. Putin og hans folk vil have et Ukraine uden ukrainere. Tænk engang, i 2022 og 2023. Det er den endløsning, Moskva stræber efter, mens udenrigsminister Lavrov, Sergej Lavrov, frejdigt erklærer, at det er USA og Vesten, der arbejder for en endelig løsning rettet mod det russiske spørgsmål. Man vil slutte det russiske spørgsmål med en endløsning. I Mariupol, den ukrainske by, havneby, og andre ukrainske byer har verden oplevet de samme scener af drama, vold og adskilte familier, som nøjagtigt for 81 år siden, da mine forældre blev deporteret til Sibirien. Ondskaben har samme ansigt uafhængig af tid og sted, og uanset om det hedder Holocaust, Stalins Gulag eller Putins fascisme. Jeg tøver ikke med at kalde det for Putins fascisme. Navne og ideologier betyder ikke så meget for ofrene. Når det drejer sig om liv og død, er det kun overlevelse, der tæller. Stalins terror havde et omfang og en karakter, der berettiger at tale om folkedrab. Folkedrab mod sin egen befolkning med terror, massehenrettelser og deportationer, hvor en stor del af Sibirien blev til et netværk af koncentrations- og arbejdslejre, længe inden Hitler tænkte på koncentrationslejre og forvandlede den til dødslejre og en dødsindustri. Millioner af sovjetiske borgere blev ofre for det system. I modsætning til Tyskland har Rusland aldrig taget et opgør med Stalins terror. Ingen russisk leder har turde se historien i øjnene. I stedet for har man ladet traumerne hobe sig op gennem århundreder. Rusland er i dag et land, der lider af kronisk PTSD, posttraumatisk stresssyndrom, som en nation. Efter Berlinmurens fald og afslutningen af den kolde krig, talte mange om, at historien er slut, som en amerikansk politolog formulerede det dengang. Men den historie, vi er en del af, fortsatte ufortrødent. Historien er ikke skemalagt, og ondskab har ingen udløbstid. Vi har set det meget tæt på hver dag i de sidste år i Ukraine. Det er om en måned er det et år siden, at krigen begyndte. Lige i vores nabolag. Nu taler verden igen om krigsforbrydelser og folkedrab i kølvandet på Ruslands overfald på Ukraine og en krig af et omfang og med en brutalitet og grusomheder, som Europa ikke har set siden 2. verdenskrig. Hvem kan bestride William Faulkners berømte ord, fortiden er ikke død, den er ikke engang fortid. Det er virkeligheden. Det er vilkårene. The human condition, som Hannah Arendt taler om i sit værk af samme navn. Hun tror på, at mennesker kan udrette og skabe noget positivt, især videnskabsmænd i frie samfund. Men skeptikeren i Hannah Arendt siger, at chancerne er spinkle og skrøbelige. Jeg tror ikke, at jøder gør hævd på Holocaust som deres eget. Som noget, de har monopol på. Det er ikke et ejerskab, nogen vil ønske sig. Det er et påtvunget ejerskab. Man har ikke rigtig valg på randen af en massegrav eller på vej ind i et gaskammer.
Holocaust er en del af jødernes historie og overgår alt, hvad deres lange historie af forfølgelser og lidelser har budt på. Ingen anden enkeltgruppe har nogensinde været udsat for det, og må ingen anden gruppe nogensinde blive udsat for det igen. Men der er ingen garantier, og ingen kan sikre sig mod, at det sker igen. Spørg blot ukrainerne. Det er ikke et spørgsmål om ord og navne. Ondskaben er ligeglad med semantik. Det er kun et spørgsmål om liv og død. For ofrene livet, for bødlerne døden. Og når vi bruger Auschwitz-dagen til at mindes og til at lære historien, så gør vi det, fordi det afspejler vores grundværdier og vores etik. Men kigger vi os omkring og spørger, hvad har menneskeheden lært, så er svaret ingenting. Spørg bare ukrainerne. Når store katastrofer er under opsejling, er samtiden blind. Blind. Man siger ikke fra i tide, når ondskaben bliver sluppet løs. Samtiden kan ikke gennemskue, hvad der er på vej. Vi er den samtid. Vi burde have sagt fra over for Putin for længe siden, inden han satte kursen mod Kiev, inden massakrene på ukrainerne blev hverdag. Ord og monumenter gør ingen gavn, hverken i dag eller om 60 år. Spørg bare ukrainerne. Og oven på alle disse mange taler, vidnesbyrd og tanker er det nu blevet tid til eftertanke og refleksion. Så der vil nu være lystænding og musik ved Kirsten Thorup, og lysene vil blive tændt eller båret ind af børn fra Karolineskolen.
Nu er vi nået til vejs ende for dagens arrangement. Som bestyrelsesformand for Dansk Jødisk Museum vil jeg gerne takke Københavns Kommune for det altid forbilledlige samarbejde omkring dette arrangement. Jeg vil også gerne takke vores talere, kulturminister Jakob Engel-Schmidt, Your Excellencies Allan Leventhal, Charlotte Wrangberg og Svetlan Støv, Simon Kratholm, Anker Skov og vores vidner Miriam Gelfer Jørgensen, Ole Philipsson, der sammen med Miriam Kapelle og sidst Samuel Rachlin gav os førstehånds beretninger, og endelig eleverne fra Karolineskolen for lystænding og det musikalske indslag her for Kirsten Thorup. Endelig en stor tak til alle jer, som er mødt op i dag. Formålet med Auschwitz-dagen er ikke blot at være en mindedag for Holocaust, men derimod en dag, hvor vi hver især med afsæt i historien skal reflektere, så vi samlet som menneskehed, men også på det mere personlige plan kan forhindre fremtidige lignende katastrofer. Talerne og vidnerne har givet os en mulighed for dette afsæt til refleksion, og derfor en samlet tak til alle for denne mulighed, herunder til direktør Janus Møller Jensen og de dygtige medarbejdere på Dansk Jødisk Museum. Jeg kunne godt tænke mig selv en lille refleksion, og det er, at til oktober er det 10 år siden, at vi havde en minde/fest gudstjeneste i Københavns Synagoge, hvor jeg som på daværende tidspunkt formand for det jødiske samfund var vært, og hvor jeg i min tale nævnte en ting, som også blev gentaget af en af vidnerne i dag, nemlig den svenske velkomst.
For min egen mor og hendes familie, og for min svigerfamilie, der har vi alle sammen hørt det her velkommen til Sverige. Men refleksionen går i virkeligheden på, at vi kunne tale om lige så mange fiskerbåde, lige så meget dansk civil courage, lige så meget naboskab, hvis ikke der var nogen, der tog imod i den anden ende. Og den tale fik faktisk en lille tåre frem på den daværende svenske ambassadør. Det er ikke sådan, at jeg har en ambition, at det samme sker i dag. Men trods alt, hvis vi så ser det i et lidt større perspektiv, så har vi jo en forpligtelse til at åbne vores døre for folk, der er i nød. Vi er så heldige i det jødiske samfund, at vi var nogle af stifterne af den absolut største danske organisation, nemlig Dansk Flygtningehjælp, eller som den hedder i dag, Danish Refugee Council. Vi er stadigvæk aktive der. Og det er jo blandt andet den personlige måde at vise, at vi tager imod folk, der kommer i fiskerbåde, og som hvis ikke man tager imod den, rent faktisk kommer til at lide en forfærdelig skæbne. Så den refleksion om, hvad vi hver især kan gøre, hvad vi som land kan gøre, hvad vi som en flerhed af lande kan gøre, også i en situation i dag, hvor som vi måske aldrig havde forestillet os, at vi ville være i. Den refleksion har jeg i hvert fald haft under det her arrangement. Udover at sige tak, er det også mit privilegie at slutte dagens arrangement med en invitation til lidt forfriskninger lige udenfor i den sorte diamant, og jeg håber, at mange af jer vil gøre brug af det. Tusind tak for i dag.